indtægtskilde, ikke bare sådan på det... Det er måske ikke lige de 6.000 Og lad os så se lidt på gårdstaler, men for den også taler måske om magt, det er magt 200 der er faktisk... Nu har vi i de foregående lektioner set på det her emne omkring skabelse og evolution fra et primært naturvidenskabeligt synspunkt, og det er også det, jeg føler, jeg har baggrund indenfor. Vi tog udgangspunkt i naturens design, så lidt på nogle eksempler der på, hvor fantastisk naturen er bygget op, både når vi kigger i detaljen og når vi kigger helt op i det store spil. Og så vi lidt på livets oprindelse, og hvor vanskeligt det er at forklare, hvordan livet egentlig er blevet til. Selv med nutidens forfinede videnskaber har vi problem med det. Og det førte mig så frem til at sige på det tidspunkt, at en skabelse er absolut lige så sandsynlig at tro på som en umulig kemisk evolution. Og så kiggede vi på de forskellige modeller og så på, hvad er det, der ligger i det, når vi siger evolution, når vi siger skabelse, når vi siger intelligent design. Og vi var også lige inde omkring teistisk evolution. De her fire forskellige forklaringsmodeller til, hvordan livet har ændret sig gennem tiderne. Og den konklusion, jeg tillod mig at drage der, det var, at der er mulighed for at tolke de data, vi har, så det faktisk passer med de modeller, som vi har. Så der er ikke nogen af de her modeller, der på forhånd er fuldstændig udelukket set fra et naturvidenskabeligt synspunkt. Så kan man så mene om dem, hvad man vil, de forskellige modeller. Men set ud fra et naturvidenskabeligt synspunkt, så er skabelse absolut et troværdigt alternativ på linje med de andre. Og så var vi så sidenhen igennem nogle af de her forskellige, man kunne kalde det ikoner. Altså nogle af de sådan bombastiske ting, som man især fra evolutionsteoriens side fremhæver som rigtig gode indicier, og nogen siger endda beviser på evolutionsteoriens sandhed. Og vi har været igennem dem og så på, at de faktisk kan fortolkes anderledes, når man begynder at kigge lidt mere i detaljen på dem. Og det var så der, vi endte. Og det, vi kan se på her i den sidste lille lektion, det er jo så, hvad betyder det her egentlig? Er det ikke bare en teoretisk snak, eller har det her, hvad vi nu... Hvad for en model, vi baserer vores livssyn på, betyder det noget for, hvordan vores liv i øvrigt er? Der er ikke ret mange biologer, naturvidenskabsmænd, der egentlig har beskæftiget sig med det emne, fordi det ligesom ligger i luften, at jeg klarer naturvidenskaben, og så er der nogle andre filosofer og religionsteoretikere og teologer, der klarer den øvrige del af vores verdensbillede. Men der er nogle få, der har gjort det. Og en af dem, der har gjort det, synes jeg, på den tydeligste måde, er evolutionister. Det er en fransk biolog, der hedder Jacques Monod, der for år tilbage også fik Nobelprisen. Så han var en af de sådan fremmeste franske naturforskere på det tidspunkt. Og nogle af de ting, der følger af at acceptere teorien om evolution i sin aller yderste konsekvens, det er tre ting, så vidt jeg kan se. Det første er, du er alene. Vi er alene i universet. Der er ingen andre, vi kan kommunikere med i det her univers. Og det kan man måske sige, at det kan vel være lige meget. Vi har ikke brug for at snakke med nogen derude i universet. Men der er alligevel en eller anden, der er en eller anden betydning af det. Vi er alene, vi er overladt til os selv på denne klode. Og det er os, og kun os, der har indflydelse på, om vi skal overleve, eller hvordan det liv, vi nu har her, skal være. En anden konsekvens af evolutionsteorien, og nu er vi jo sådan lidt ude over naturvidenskaben, men det gør nok ikke så meget, fordi jeg tror, det betyder noget for vores liv. Den anden konsekvens er, der er dybest set ikke noget, der hedder rigtigt og forkert. Der er i hvert fald ikke nogen udefra, der kan eller skal definerer for os, hvad er rigtigt og hvad er forkert. Så vi er overladt til en meget subjektiv verden, hvor det er op til den enkelte at definere.
Så kan man sige, at der er jo lovgivning, og der er politik, og der er alle mulige ting, der begrænser vores frie udfoldelser i hverdagen. Det er korrekt. Men dybest set, hvis vi tænker over det sådan personligt, så er der egentlig ikke noget, der holder os på en eller anden form for vej fremad. Vi er overladt til, at det er vores egen afgørelse, hvad der er rigtigt og forkert. Og det betyder så også som den tredje ting, så vidt jeg kan se, at egoismen får frit spil. Vi har set eksempler på, hvad det kan føre med sig i verdenshistorien. Men det mener jeg dybest set faktisk også er en konsekvens af at acceptere evolutionsteorien i sin fulde konsekvens for alle områder af livet. Som sagt, en af de få, der har formuleret det her, er naturvidenskabsmænd. Der er mange andre, der har talt noget om det her, men af naturvidenskabsmænd, der er der ikke så mange. Og denne Jacques Monod, som jeg talte om før, han har sagt det på den her måde. Hvis mennesket accepterer dette budskab i dets fulde betydning, og det er altså budskabet om evolution, så nødsages det til omsider at vågne af sin tusindårige drøm og indse sin totale ensomhed, sin radikale fremmedhed. Det ved nu, at det som en sigøjner befinder sig ved randen af det univers, det skal leve i. Et univers, der ikke hører menneskets musik, og er upåvirkelig af dets håb, dets lidelser og dets forbrydelser. Så på den måde formulerer Jacques Monod altså, hvor alene vi er. At der er ikke nogen, der hører vores bønner, vores problemer ude i det store univers. Vi er alene på denne klode. Han siger også følgende, men hvem skal så fastsætte, hvad der er forbrydelse? Hvem bestemmer, hvad der er godt og ondt? Mennesket ved nu, at værdierne er underkastet mennesket alene. Så det er altså en anden måde at sige på, som jeg sagde i begyndelsen, de her tre ting. Konsekvenserne af evolutionsteorien er, vi er alene. Der er ingen, der hører os derude. Vi er overladt til os selv. Vi må selv afgøre, hvad der er rigtigt og forkert. Og lige præcis det her sidste kan gøre, at nogen misbruger den frihed, det så lige pludselig er selv at definere, hvad der er tilladt og ikke tilladt. Hvis vi ser på skabelsestroen, så er det jo sådan, at hvis man tror på en skabelse, så tror man på, at vi er skabninger. Det vil sige, at der er en Gud, der har skabt os, mere eller mindre som vi er, i hvert fald skabt os som bevidste skabninger. Og det betyder så også, at når vi er her, så har vi et ansvar. Vi forvalter af den her klode. Der er nogen, der mener, at kristendommen faktisk har betydet, at vi udnytter den her klode alt for meget, at vi spolerer denne klode. Jeg har det modsat synspunkt. Jeg mener, at når vi som kristne accepterer skabelsen, så har vi også accepteret, at vi har ansvar for at passe på den her klode. Vi forvalter, og vi bliver stillet til ansvar over for, hvordan vi gør det, forvaltning. I forhold til det her med rigtigt og forkert, så er det jo en kendt sag, at kristendommen har nogle moralske leveregler. Nogle regler, der definerer, hvad der er rigtigt og forkert. Både på det store niveau og også på det personlige niveau. Og kristendommen gør også, at centrum for det, du tænker, ikke er dig selv. Du har et centrum uden for dig selv, netop, som kan forhindre, at egoismen får frit spil. Man kan sige, at egoismen bliver på en måde indkapslet eller begrænset ved troen på, at der er en Gud, som du står til regnskab overfor, fordi du er sat som forvalter af denne klode, og du er sat som forvalter af dit eget liv. Så det er måske sat lidt skarpt op, men her har I sådan set de to muligheder, hvis vi kun begrænser det og koger det ned til de her to muligheder. Evolution, tilfældighed eller bevidst skabelse, hvor en Gud har grebet ind i verdens tilstand, skabt nogle skabninger. Vi er her stadigvæk, og vi har ansvar for denne klode. Jeg foreslår, at du alvorligt overvejer, at skabelse kunne være
det alternativ i dit liv, som skaber den bedste sammenhæng, som skaber den bedste ro og overbevisning i dit liv. En af Danmarks tidligere berømte forskere, Niels Stensen, han sagde det på den her måde. Skønt er det, vi ser. Skønnere er det, vi ved. Men skønnest er det, vi ikke kender. Som forsker havde han jo oplevet at udforske verden. Og han havde nået frem til en erkendelse af, at uanset hvor meget vi ved, så ved vi kun en lille del af det, der kan vides. Som naturvidenskabsmand må man til stadighed minde sig selv om det. Og selvom vi nu mener, at vi har et godt billede af mange ting, så er det altså kun begrænset. Skønnest er det, vi ikke kender, siger Niels Stensen. Et udtryk for, at der stadigvæk er noget derude, som kan udvide vores horisont. Og det kan vi sådan set også udbrede i forhold til det, jeg har talt om her i dag. Altså det, at det ikke bare er naturvidenskab, vi taler om, men at det vi mener og det, vi tror omkring det naturvidenskabelige, det får en afsmitning på vores personlige liv, på hele vores livssyn. Så når Niels Stensen siger, skønnest er det, vi ikke kender, så er det måske et udtryk for, at han, som selv var kristen, tænkte, den store Gud deroppe, han kender alt, han har styr på det hele, og vi når aldrig derhen, men vi arbejder på det. Og jo længere vi når derhen, jo større erkendelse får vi for, hvor stor han er. En af Bibelens forfattere, David, som var konge engang i Israel, han sagde det på den her måde, jeg takker dig, fordi jeg er underfuldt skabt. Så han lod altså også takken gå opad. Og det kan vi tage med som den sidste tanke her i dag. Det, at man tror på en skabelse, har nemlig også en anden konsekvens i dit liv. Det er, at du har et sted at lade din beundring og din tak gå hen. Når vi nu ser alle de her fascinerende indretninger i naturen, som vi begyndte med i hele den her serie, så kan man jo vælge at sige, ja okay, det er flot det der, det er vel nok flot fremkommet af sig selv. Eller man kan vælge at sige, hold da fast, hvor er det her fantastisk skabt? Hvor er det en stor Gud, der har skabt det her? Så som skabelsestilhænger, så har man et sted at placere beundringen, så at sige. Man kan lade beundringen fra naturen gå videre op til Gud, og tak ham for det, der er. Jeg opfordrer jer til at gøre det. Og når I nu går ude i naturen næste gang, så tænk over alle de her ting. Tænk over, hvor fantastisk den er. Og tænk over, hvad for et billede den giver af en fantastisk Gud, der har styr på det hele.